Om lidt vises en startblanding, og den bruger vi hele vejen igennem alle forsøgene. Startblandingen er FeSCN 2+, og det kaldes også jerntiocyanat. Denne blanding tilsætter vi så reaktanter og ser, om der sker en forskydning af ligevægten ved at kigge på eventuelle farveskift. Forsøg 2. Vi fylder et reagensglas en tredjedel op med tiocyanat og tilsætter en spartelfuld ascorbinsyre, så blandingen bliver gennemsigtig og forskydes mod venstre, da ascorbinsyren reducerer Fe3+ til Fe2+. Tredje forsøg. Vi fylder et reagensglas en tredjedel op med tiocyanat og tilsætter en spartelfuld KSCN, så blandingen bliver mørkere og forskydes mod højre. Hypotese om teori. Et ydre indgreb i et system med ligevægt fremkalder en forskydning, der formindsker virkningen af indgrebet. Sætningen er fra Henry Louis Descartes i 1884. Dette princip eksemplificeres ofte ved koncentrationsændringer i ligevægtssystemer, som vi vil gøre her om lidt. Det er vigtigt, at ligevægtsindgrebene er under konstante forhold, da f.eks. en ændring af tryk og temperatur kan give et misvisende resultat. Vores hypotese er, vi forventer, at ligevægten vil forskydes til højre, fordi reaktanten AgNO3 vil sænke koncentrationen af SN. Forsøg efter hypotesen, altså forsøg 4. Vi fylder et reagensglas en tredjedel op med tiocyanat og tilsætter sølvnitrat, så vi sænker koncentrationen af SCN, og derfor vil ligevægten forskydes til venstre, og blandingen vil blive lysere. Derfor passer vores hypotese.